26, Kato, kom nu! Ja, bare nummer 30. 27! Kom nu! Det er hårdt! 4 mere! 2! Der er musik kørende. Oh, yeah! Yeah, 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 yeah! En til mavebøjning. En. Det var tre. Det var tre. Det var tre. Det var fire. Åh, det er dejligt at være to piger, der elsker at træne sammen. Konkurrencen er netop afsluttet, og vi har fundet dagens venindepar, som har vundet et helt års forbrug af jordbærgrød. Og piger, hvis nu I giver hinanden en krammer, så er der jordbærgrød i et halvt år. Ubegrænset. De er fuldstændig upåvirket af det. Fuldstændig. Nu skal vi lave reklamer. Jeg har en Har du en anden reklame? Jamen, ja. Højglade mennesker med pulsen op i den center. Ja, det er Erik. For alle shawarma nede på Købmagergade. Inden du skal træne, det er usundt at spise, især på fredag. Ali har den løsning til dig, der godt kan lide træning, godt kan lide junk food. Vores nye protein på fredag, den har 7 kilo protein per 100 gram. Og du, hvis den er for mig, spis en lille portion gennem den til sidder. Kom ned til mig, jeg kan være med den op igen. Tre billeder med glæde. Kom ned og sige hej til mig. Jeg giver gratis brød ved siden af din pomfri. Hej. Han var fandme grineren, det der. Ja. De må godt være godt træt af os efterhånden. Jeg er helt vild, men der er også no reactions. Står du nummer 10 på ryggen af ham? Ja, det gør det. Ham, er vi kører vi? Ja. Ja. Nummer 10. Nummer 10. Nummer 10. Det var Cucaracha. Nummer 10. Hæng i, Tia. Du kan en til. Yes. Og en til. Yes. Og så er det vist ved at være tid til en lille lur. Han har mere i sig. Du er en rigtig Tia, Miss. Damerne bliver der. Så længe de ikke går, betyder det, at de elsker dig. Yes. Han reagerede. Han reagerede. Oh.